det har jo faktisk kørt på i en måned nærmest, at jeg skulle høre det her. Altså sådan, jeg skulle reklamere med det. Ja. Du har haft det hele tiden, har du ikke? Nej, men, altså, jeg fik det jo først igen, som sagt, det var midt i den flytterod. Så jeg har jo sådan, jeg har haft lidt svært ved at svare, så det går til fire dage, bla, bla, bla. Ja. Og så får jeg endelig skrevet, jeg får endelig fundet det tøj, jeg gerne vil have. De får sendt noget tøj tilbage til mig. Øh, bukserne var for store, skoene var alt for små. Så skulle de jo sendes tilbage igen, så skulle jeg have noget nye. Ja. Og så endte jeg jo så alligevel med at få dem her i går, tror jeg det var. Ja, og så øh, var det i dag, jeg var ude og til billeder. Hold da kæft, så det skulle ja, okay, der været sådan og så, chap, chap. Om, Og så, da jeg går ud af døren, begynder bare at fucking øse noget. Og jeg er bare sådan, oh, okay, nej. alt er bare fucking meant to be for ja. mig her. Og det var sådan, jeg havde lige kunne klemme det ind, lige været oppe og hente kuffer. Jeg har jo haft sådan en kæmpe checklist i dag, fordi jeg igen, Nå, no, no, altså i forhold til det med arbejde, det er også det, hvad det er, men sådan, ja. også sig på, at man skal rejse. Mm. Så jeg, det har jeg ikke gjort. Jamen, jeg, skulle jeg er overbevist om, jeg har glemt alt. Ah, jeg, skulle, jeg skulle op og have en kuffert hos min far, jeg skulle jo normalt få købe de der små plastikposer, du kan lukke sammen, og ja. så har jeg været ude og shoppe. Why? Altså, jeg skal sgu da have nye skjorter og alt muligt. Jeg skal, okay, jeg havde, okay, altså jeg har været i H&M i dag, men jeg har brugt 800 kroner. Rigtig. Vi også oh investing. Så nu har jeg sådan lige nogle ekstra skjorter, ekstra t-shirts, alt det der. Du er ready? Ja. Yeah. Øhm, det er egentlig bare ved at sige, at det var det sted, jeg faktisk tog de billeder. Det er et mega åbent sted. Så det var sådan, hver, oh. det var virkelig været 30 sekunder, så kom der nogle gående forbi. Ja, selvfølgelig. Æ, der er en af, fordi jeg havde jo ikke nogen til at tage billederne, så jeg satte den bare op, og så startede jeg oh. op til. Ja, Åh yeah. oh, oh, så, det, så er det er rigtig så... akavet. Er det, ja, så meget, altså, ja. det er meget akavet. Ja, det er meget akavet. Meget modigt. Ja, det er det. Ja, det er også meget modigt. Det skal du have. Æ, men det er sådan, jeg kan se på nogle videoklips, fordi der, der er en af billeder, hvor jeg sidder på en trappe jo, ja. hvor så nogle gange kommer nogen bag, uden jeg kan høre det. Og jeg kan se på en af videoklips, der er en mand, der kommer gående, men der bare direkte ja, ja. rundt igen. Okay. der var. <laughs> så ja, det var det der, jeg Det tog lidt længere tid, fordi igen, jeg skulle vente på folk, give forbi, og jeg blev bare med at sige sådan, alle tidspunkter, hvorfor skal alle bare gå forbi nu? Ja. Så når den første en lige er gået væk, så kommer der en ny. Kan de ikke alle sammen gå forbi på samme tid? Ja, ja, er tid. Det var lidt kritisk. Så du var til fotoshoot i dag? Ja, med mig selv. Jeg også har også været til fotoshoot i dag. oh. København. Hey. Se, det er også noget, der er vildt at tænke på. Du har været i København i dag, og nu er det Ja, yeah. yeah. jeg står op klokken 7 for at tage til København, der er klokken 8. Jeg kørte, nej, klokken 9 var det. Så ja, yeah. kørte med Schulder. Fin fyr. Ja, uh, jeg har spillet dues med ham i Fortnite. Jo. Stærkt. Han nævnte også. Jo, nej. <laughs> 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 <God> men... <damn. laughs> har du <blevet> så glad? der var sådan virkelig excitement over <laughs> det. Hvad? Nej, nej, altså, okay. altså, altså, jeg kan godt er. Ja. Uh, det er, ikke, det der er problemet. Men, øh, men, det var bare fordi, at vi er tilbage i 2018 eller sådan noget, hvor Fortnite lige begyndte at være big time. Der uh. spiller vi dues på stream. Så han sad og streamede, jeg sad Fortnite, og streamede Fortnite. så spillede vi dues. Oh, nice. Og så god han Fortnite, var så... meget bedre end mig på det tidspunkt, så han skulle sådan coach mig. Mm. Så det var bare sådan en god, god memory. Så nej, vi... Uh, vi og så noget for Kolding, jo. Er han det? Det var han i hvert fald. Big Så det var derfor, jeg altid kom ind i hans stream, så var sådan, Øh, oh, Ja, jeg lader dig snakke nu. Tak for det. Uh, vi tog over, og vi ankommer derovre, og så kan folk ind under sig hvorfor skulle du til photoshoot? Det er fordi, at vi er signet et agency, der er nyopstartet, og fucking fedt. Uh, cool gutter og så videre, der kommer mere information om det senere, fordi det er også noget, jeg vil prøve at få ind over vores podcast, <guss> på en eller anden mærkelig måde, hvor jeg arbejder lidt på det. Uh, mød Ella, mødt Brian fra Danmark for første gang. Fucking elsker ham. jeg har ham. chef. Og så alle de gutter, vi ellers... Uh, arbejder med derovre. Så ja, det var sådan kl. 11, og så tog vi hjem klokken... Jeg tror mig er igen, vi tog hjem ved to-tiden. Og jeg har ikke pakket på noget tidspunkt. Jeg har ikke engang... Altså, jeg, jeg tænkte, det er hurtigt nok at gøre. Man bliver altså overskudt.